Hej, jeg hedder Nikolaj. Og jeg hedder Søren, og til sammen hedder vi... Hej Matematik! Og vi skal spille på Skanderborg i år, og levere et vildere show end sidste år. Og så skal vi lave Skanderborg TV. Det glæder jeg mig til. Altså, vi er ikke færdigudviklet konceptet endnu. Men TV, det skal vi i hvert fald lave. Og vi glæder os meget. Vi ses. Hvad sker der for Hej Matematik i øjeblikket? Hvor er I henne i livet? Vi holdt 2 års pause, og så startede vi her til foråret med at sende første single ud, som var Livet i Plastik. Og så kom anden single her for ikke så længe siden, der hedder Det bliver en god dag med Ankerstjerne som feature. Og vi synes, han var fantastisk. Godt lide den måde, han gør tingene på. Maria har sin ekskæreste stjernetegn på sine fødder, tatoveret i sort blæk. Jepper, hver gang hun møder en ny, så holder hun igen og hænger fast i fortiden. Hun mistede troen på kærligheden for år siden. Og så kom han, og så havde vi snakket lidt om, at vi godt tænker os, at der var noget minus til plusset. Det er tit sådan, vi arbejder faktisk. Det der med, at hvis noget er for sødt, så må man lave et eller andet surt på. Eller hvis noget bliver for glad, så skal man have noget, der peger den anden vej. Og uden at røbe for meget, så kan jeg sige, at man i hvert fald nok får set ham på Skanderborg til Hej Matematik. Pas på mig, vi var igen et børn på en stille vej. Så i øjeblikket, så ser det hele rigtig godt ud. Og vi er snart færdige med en plade. Og glæder os til at komme på Skanderborg blandt andet og spille. Og I lavede jo et brag af en koncert sidste år, også der. Hvad kan publikum forvente i år? Ja, vi har gearet noget op i form af lys, blandt andet. Og så kommer der kommer nogle overraskelser, som jeg desværre ikke kan komme ind på her. Men jeg kan fortælle jer, at de er så store her overrasket sammen. Pas på mig, vi var igen. Udover en koncert på Skanderborg, så skal I også lave noget tv-indslag for festivalen. Kan I røbe lidt af sløret for, hvad der skal ske der? Vi er altid interesseret os meget for lyd, Nicolaj og jeg. Og det er man nødt til, når man laver musik. Fordi det er et rigtig godt udgangspunkt. Ja. Men, og fordi at jo mere man begynder at kende til lyd, jo mere forstår man også... hvad det er, hvad lyd kan gøre ved dig, og lyd kan gøre noget ved dig. Vidste du godt, at man kan smadre sådan et glas der ved bare at skrige? Ah. Jamen, det kan man. Vi kan godt prøve. Er du klar? Ja. Vi snakker om øret, og vi skal snakke lidt om, hvad øret kan klare. Kan du klare en bombe? En bombe? Ja, tænker du ikke, at vi skulle sprænge en bombe? Fed idé. Okay, Nikolaj, er du klar derinde? Fordi jeg kan sidde herude og aktivere bomben herudefra. Okay, du holder nallerne fra den lige nu, fordi jeg skal ud først. Yes. Du venter. Ja, ja. Ikke nu. Whoops. Jeg har hørt noget med, at I skal lave noget tv på festivalen i år. Ja. På det, der hedder tv-scenen. Hvad er det? Hvad er det, der skal ske der? Jamen, Nicolaj og jeg, vi kan lave tv. Så hvis du har tv, der er gået i stykker derhjemme, så ringer du bare.